Kommunalbestyrelsen i Nordfyns Kommune, de har simpelthen besluttet, der skal laves en taskforce-erhverv, fordi det skal være nemt at drive virksomhed i Nordfyns Kommune. En af de fordele, vi har, det er, at vi har kontakt 24/7. Hvis vi har en iværksætter, så hvis de vil løbe en virksomhed i gang, så kan de ikke kontakte os fra 8 til 4. Det hjælper ikke noget, fordi de er typisk almindelige lønmodtagere, dem der skal starte en virksomhed op. Så de kan også få fat på os om aftenen og i weekenden. Når en virksomhed henvender sig, så ved de heller ikke altid lige, hvad de skal have tilladelser. De ved, at de skal bygge en hal, så de skal have en byggetilladelse. Det ved de fleste. Men måske skal de også have en landzonetilladelse. Måske skal de også have et tillæg til deres miljøgodkendelse eller en miljøgodkendelse. Og der har jeg så nogle dygtige kollegaer, som hele tiden kommer med input for, at det her det kan glide. Et eksempel på et godt samarbejde kan være, at vi for nylig har spurgt til, om vi kunne tilbygge en hal. Og jeg tænker, der gik 1 til 2 dage, så havde vi fået svar på det, at det så okay ud. Så det synes jeg er hurtig ekspeditionstid. Ja. Når sådan en virksomhed skal starte op, eller en virksomhed skal udvide, jamen så har jeg også den her gode kontakt til jobcentret. Den måde, vi samarbejder med Taskforce Erhverv på, det er for eksempel, når at Taskforce Erhverv er ude i et møde med en virksomhed, eller taler med en virksomhed og hører om deres behov for arbejdskraft. Så vil Taskforce Erhverv ret henvendelse til jobcentret og fortælle, hvem virksomheden er. Hvorefter at jobcentret retter henvendelse til virksomheden for lige at spørge ind til krav og ønsker. Vi samarbejder også med jobcenteret og tager, de kan kontakte os. Det ved de, at og vi forsøger at tage praktikanter ind, når de har behov for det. Og de måske også kan hjælpe os, hvis vi skal bruge nogle medarbejdere. Vi har også et samarbejde med Nordfyns Kommune om, at vi stiller 4 pladser til rådighed som et virksomhedspraktikcenter. Vi synes, vi har et ansvar som en virksomhed med mange medarbejdere. Der vil vi gerne tage et medansvar og give de her mennesker en chance igen for at komme ind på arbejdsmarkedet. Vi har haft god kontakt også til jobcentret i kommunen og haft nogle personaleforhold, vi skulle diskutere. Der føler vi virkelig, at kommunen har gjort det godt. God dialog og også de følger op på tingene. På Taskforce Erhverv, der har vi jo en jævnlig kontakt, og vi synes også, de gør det godt. Og et godt eksempel var sidste år, hvor vi havde møde med kommunen og med Taskforce Erhverv, hvor vi snakkede om, at de gjorde så mange gode ting, men vi synes ikke, vi hørte så meget om det. Kort tid efter så lavede kommunen et fint nyhedsbrev for erhvervsvirksomhederne, og nu kan vi følge med i de ting. Altså, det er sådan et eksempel på, at de gør noget ved tingene. Vi kan tydeligt se, at det virker. Altså i 2018 for eksempel, der er vi blevet nummer 4 på landsplan i Dansk Industris undersøgelse. Det er vi meget, meget stolte af. Vi er blevet nummer 1 på Fyn, når du kigger på Dansk Byggeris undersøgelse, og det er vi jo også rigtig, rigtig stolte af. Jeg tror, det er vigtigt, at de nu fastholder den position, så de kan beholde den her gode fremdrift, de har haft. Og der tror jeg, det er vigtigt at blive ved med at kommunikere om alle de gode ting, som kommunen går og gør. Og det er også vigtigt, at de bliver ved med at forbedre de ting, som de er gode til, altså sagsbehandlingen og også deres grundskoler. Vi som virksomhed er tilfredse. Jeg synes virkelig, vi har en god dialog. Kommunen og selv borgmesteren kommer ud og besøger os som virksomhed. Det synes jeg, det er rigtig rart. Altså, de kommer ud og interesserer sig for, hvem vi er og hvad vi laver her. Kommunalbestyrelsen har lavet et samarbejde med nordfynske virksomheder og borgere om Vision 2021. Og i den står der blandt andet, at det skal være nemt at drive virksomhed på Nordfyn. Og det synes jeg jo så, at vi har bevist, at det er. Vi skal så være med til at fastholde, altså det skal jo stadigvæk være nemt at drive virksomhed på Nordfyn. Så vi skal være med til at fastholde, at vi ligger i toppen af de her placeringer. Og det gør vi ved at have det her gode samarbejde internt på tværs af afdelinger i kommunen, jobcenter, teknik, erhverv og kultur, børn og unge, jamen det er jo nærmest det hele, der spiller ind. Og ikke mindst det samarbejde, som vi hver især har med virksomhederne. Vi skal være synlige, vi skal være proaktive. Vi skal virkelig lytte til, hvad er det for nogle behov, virksomhederne har.